starte med at logge ind som lærer. Godt. Skal jeg vælge skole først? Ja. Og Så tryk login. jeg har simpelthen trykket. Perfekt. Yes. Godt. Skal jeg gøre noget her? Og hvordan vidste jeg det her? Altså er der bare 3 fraværende. Jeg har jo ikke registreret noget endnu. Du kan jo ikke se, når de registrerer sig. Så det er eleverne, der selv registreres, Yes. så fraværende. Okay, godt. Altså det synes jeg jo netop det der med at dele ansvaret ud på eleverne, det kan jeg sådan set meget godt lide. Eleverne plejer at være meget optaget af, om de nu får fravær eller ikke fravær. Så det der synes jeg sådan set, det virker fornuftigt. Hvad så, hvis eleverne har registreret sig til stedeværende, men ikke er til stede? Kan jeg så selv gøre noget for at registrere dem fraværende? Ja, sådan bliver det. Så kan du trykke Okay. på navnet og så. Okay. Ja. Yes. Og nu vil jeg gerne bede dig om at logge ind som elev og melde dig til stedeværende. Og nu vil jeg gerne bede dig om at logge ind som elev og så melde dig fraværende og tilføje en fraværsårsag.